Hej, så er jeg tilbage igen. Jeg havde et problem med, at der var en enkelt video, der blev corrupt, og den video, der skete, det er, at jeg var i Bayern, der var jeg blev, hvad hedder det, jeg blev skadet, jeg brækkede ryggen, så... Så ja, så i transfervinduet, der var jeg så ved at være tilbage igen, så valgte jeg at blive udlånt til Blackburn Rovers, da jeg ikke synes, der kom nogen bedre tilbud end det. Så nu spiller jeg i Championship over England. Og ja, jeg er lige kommet tilbage, jeg var skadet nu her, vi er helt henne i oktober måned i spillet, tænken. Så ja, nu må vi se, jeg skal spille en kamp nu her, kan vi se, så... Jeg er selvfølgelig sjovt nok stadig striker. Hvorfor har den... Hvorfor mener den, der er to controller sat til? Mystisk. Jeg er i hvert fald mig selv. Mod Middlesbrough. Stadig en åndssvag 4-4-2. Næsten er træls at se på. Ja. Lad os prøve at spille kampen og se, hvordan det ender med at gå. Og så skal vi ind og træne sikkert. Yay, vi skal ind og træne. Ej, hvor er vi heldige. Ha. Gider vi ikke. Okay, den har fjollet rundt i et eller andet med kamera, kan jeg se. Tele. Kedeligt. Så jeg tror jeg, hvis den har faldet den her. Ja, det var straks bedre, det der. Og som sagt, altså jeg har skiftet til Blackburn Rovers nu, da jeg mener, der er større chance for et gennembrud her, hvis man siger sådan. For, ja, det er noget mindre klubshow, end Bayern er. Og det er også, der spiller i de blå-hvide trøjer mod Middlesbrough i deres røde trøjer. Ej, dommer. Kom nu i gang med at tage det åndssvage frispark. Hvad fanden var det for en udtalelse af en bold, det der? What the fuck var det? Hvis de nu bare spillede mig, når jeg bad om det, ville det være lidt nemmere at få scoret nogle mål. Ja. Desværre så er jeg også blevet sat lidt tilbage på, hvad hedder det, efter den lavede det lille crash der ved mig, så... Det gør desværre, at min spiller er blevet lidt dårligere igen, end han egentlig var i den video, som jeg fik trænet ham op i, der. Nej, kom nu. Fokus. Ref? The defenders, a good organization there in the face of a promising move. Ah, sense, jeg ikke fundet tilbage ind. What about Blackburn Rovers next game, Alan? Well, they'll
Spil mod Bolton i næste kamp, kan jeg høre. Så hold op med at bevare en kammerat. Oh, Jesus Christ, det er dårligt det der. Kom nu, drenge. Ja, sådan kunne du også gøre det. Hvad fanden er det for en måde at lægge den på, mand? Jeg mener, jeg skal stoppe op for fanden. Det går for langsomt, så har jeg sagt 1000 gange før. Ach, hvad fanden er det for en trak, det der, mand? Hvad fanden er det roligt, det der? Kom nu. Det er sgu da faldet, som jeg bare ikke kan score nogen steder. I Bayern kan jeg ikke score, fordi ja, resten af holdet er bedre end mig, men alligevel ikke fatter en skid. Og i her kan jeg ikke score, fordi resten af holdet er komplet resideret. Nej, det går for langsomt. Hvordan fanden skulle jeg kunne nå den der nogensinde, altså? Hvad er det for noget pis? Tak, dommer. For en gang skulle jeg med mig, altså. Det er sådan, det er sjovt, sådan nogle simple ting, de ikke kan finde ud af, som bare lægge den højt ind over ind til mig, når jeg kommer op løbende op. Og så lægger den der, hvor jeg stod for 10 år siden. Nå, men ikke endnu har der kun en anden bold, der er lige så god som mig, så... Men jeg skulle lægge den dårligste bold, det der. Jeg synes også godt, at de andre lige kunne tage at tage touch på den, når de nu stod derinde alligevel. Hvad fanden er det? Kæft, det var dårligt, det der. Den ligger så fucking godt, og så smider han det hele lortet væk, i stedet for bare lige prikke den ind. Kom nu, få nu fat på den bold, for helvede. Ref?
Jeg blev sgu da blokeret i skudoplægget, mand. What a dumb. Ej, jeg kan mærke, at min spiller, han er blevet så meget dårligere, han er. Efter jeg er blevet nødt til at lige gå lidt tilbage i sæsonen igen, hvilket er pisse irriterende. Problemet var, det safe game der blev corrupted. Det er også, hvad hedder det, corrupted mit career safe game ting. Så det vil sige, at jeg blev nødt til at gå bare godt og vel halvanden måned tilbage og starte. Så så det var startet, blev nødt til at starte lige der, hvor det var, jeg lige havde brækket ryggen og lige var kommet til, lige kommet herover til tosserne her. Jeg kan sige, at jeg har mistet en helvedes masse. Gejl åbenbart. Det er lidt irriterende. Kom nu. Tiden. Parker bussen. Vi skal fandme ikke parkere bussen, træner. Hvad fanden er det? Satan, altså. Vi skal sgu ikke parkere bussen. Vi skal halvmanden frem. Vi skal jo op ad nogle point. Kom, få den og styr på den. Gå nu lige op og få styr på ham. Tak. Ej, det var bare dumt. Det var bare dumt det der. Få noget styr på ham, før han laver et indlæg. Kom nu. Så bum op. Hvad fanden er det for en lortemål, mand, vi har? Sæt, mand, en bøs. For helvede. Få nu lige styr på det pæs der, altså. Når tiden render ud, vi har ikke tid til det her. Og der er ikke tiden. Fucking useless, man. Spænd her sted, plus 1. Ud og ned, plus 1. Flugten er plus 1. Jo, jo. Skidt. Nå, jeg cutter den i hvert fald lige her, så er jeg tilbage, når jeg skal spille næste kamp. Så er vi klar igen. Endnu en kamp. Næste kamp i træk, faktisk. Sjældent jeg får lov til at spille to gange i træk, men nu er det selvfølgelig også et dårligt hold, jeg er ved. Så kamp mod Bolton nu her. Så må vi se, hvordan det ender med at gå. Nej, jeg gider ikke lave afleveringer. Hold op. Tak. I don't know whether we'll see him play today. He's on the bench, but he's
perhaps just phasing himself out of the professional game. Retirement has been the talk. Yeah, I'm sure he wouldn't take that decision lightly. I mean, he's had a really good career that he can look back on with a great deal of pride, but this scene is coming towards the end. Kunne håbe, at man ville fumble lidt med den der, måske. Få noget styr på ham. Godt, det der. Tom Kearney. Montoya. Ref! Hallo, dommer! Jesus Christ, dommer. Jeg ligger og bliver skadet, så flot. Der kampen af for helvede, mand. Et eller andet. Dommer, nu må du fandme lige tage dig sammen, altså. Nej, jeg vil rejse mig op. At jeg har forvaltet mit knæ, åbenbart. Men jeg er sgu ikke glad. Jeg kæmper bare videre. Så flyt der nu, så jeg kommer ud igen. Kom nu lige, få styr på den. Få noget styr på det. Åh, oh, shit. Der var dommeren sur. Et gult kort til Bolton. Åh, oh, shit. Lu. Hey. Så er vi sgu i gang. Så kører den. Det var satme rart, det der. Også en god stik, han lige laver til mig der. Og så bare lige vende sig rundt. Ikke så meget pis der. Så skal vi bare fortsætte presset. Præcis. Sådan kan man sgu også gøre det der. Ja, det er næsten sådan for dem. Lige ind med lortet. Så fortsætter vi. Nu kører vi. Nu er endelig ind i en steambrug, score mere end et mål per kamp, så... Hold op med at hive fat i mig for højrebørser. Ref. Frispark, tak. Så lad mig lige komme ind på banen igen. Hallo. Så efter godt og vel næsten en halv time, 2-0, begge mod mig. Og den ene er den en dejlig soloaktion, så det er fantastisk. Og jeg fik også nogle forskellige plusser, og lagde mærke til, hvad det var noget styrke eller andre småting, tror jeg det var. Så det er også meget fornuftigt, at mine spillere bliver bygget mere og mere op igen. Dommer, hold nu op. Gult kort, hold nu op. Det er lige meget. Det er ikke nogen, der så. Tom Kearney ting. Det er bare ståhed og dans. Få nu lige styr på dem. Hallo. Tak. Nej, få nu styr på det i mere end 2 sekunder gangen.
Så det var stadig lidt rart, hvis vi kunne lov til at spille en anden taktik, hvor vi havde en, i stedet for to strikers, så havde en kamera som mig som striker. Det ville i hvert fald passe mig bedre, at vi havde en mand bag mig, i stedet for ja, en på siden af mig, som ikke rigtig deltager i noget. Det ville være pisse dårligt, for at sige det på et godt gammeldags dansk. Jeg giver ikke op. I won't give up. I won't give up. Bitch. Hallo, ref. Frispark. Det skal sgu da være straffe, man. Ah, for højt. Alt for højt. Alt for højt til lille mig. Hvad fanden er det? Så hjem. De skal fandme ikke score her lige før pausen, det gider jeg ikke se på. Godt taklet. Ej, hvad laver jeg? Det var bare dårligt det der. Kan man lige få noget lige styr på den bold igen? Nej, jeg skal ikke bruge min energi på alt det pjatter. Så clear den. Ah, nice try though. Frisbak. Et gul kort til os? Eller hvem? Ah, thank God. Godt, endnu et gul kort til Bolton. Det kan være, vi kan få dem op på et rødt kort, hvis vi er rigtig heldige. Pause. Foran 2-0. Det er sgu da meget godt. Lad os se, hvor jeg kan føre det holdet til. Ej, ja. For pokker det mand Bolton. Kommer direkte over spilletunden ud, hva'? Altid lige lave det første lille pust her. Kom så lige på ham. Får du styr på den bold? Nej, oh shit. Får den nu clearet. Clear den længere væk næste gang, tak. Tak. Hvorfor skal den ligge derinde? Hvad skal det til for? Så sakse et eller andet. Hvorfor kan du ikke score på den der? Og så powerful header, den var sgu ikke powerful, den var bare udulig. Hvis den var powerful, så havde den her ramt mål og kunne lave scoret for os. Graham. Kom, nu lige styr på det her. Så vidt jeg husker, er det hele sæsonen, jeg udlejede her til Blackburn Rovers, så det vil sige, jeg har en hel sæson til at blive bedre og bedre i, så... Så ja, som sagt, jeg har en hel sæson til at blive bedre i, så... Så det vil sige, der er masser af tid til at få min spiller gjort endnu bedre, end han er i forvejen af, eller knap så dårligt, måske sige. Kom, så lige, drenge. Don't lose it. Hvad skal den ligge der for, altså? Den skal ikke ligge der, hvor jeg står, den skal ligge den vej, jeg godt vil have den vej, jeg løber, altså. Få nu lige styr på dem. Chung Yong. Oh shit. Så løber bare med bolden. Fuck jer alle sammen. Hallo, ref.
Så nu har jeg også lige løbet nok lige for et meget kort stund. Hvorfor kan du ikke finde noget at modtage en bold? Fede Mongolos. Løb, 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 løb. Og der er vores indkast. Åh, kom så. Ud med Gestade og ind med en eller anden... Man kan se, der ikke er en af vores striker. Jo, det var den ene striker, så vi tager ham ud og sætter den endnu dårligere ind. Det var interessant valg. Hvad skal den ligge derinde for, når jeg beder om at fucking få den langt op? Oh shit, kom så op, vågn nu op i forsvaret. Godt det der. En gang til. Godt det der. Nice physics though. Sidst havde han kamera, eller hvad fanden er det noget? Godt mål. Så gør det fornuftigt, ikke noget dumt. Han hedder kamera. Så det. Kom nu. Få noget styr på den bold, og så vi kan score et mål mere. Jeg vil score nogle flere mål. Kom så, kom så, kom så. Ref! Rødt kort, mand! Et eller andet. Kun gult. Bøsse dommer, mand. Det var fandme heldigt, det der for ham. Store lort. Ja, det er ikke engang i nærheden af bolden, mand. Det er det ren og skær idiotisk. Kom så. Kom da, man skulle lave en lidt højere spiller, som måske ikke var så hurtig, men ja, det var hellere en lille hurtig spiller. Det skal være fremtidens Messi. Slut. Simpelthen. Jeg skulle da meget godt. Så vi vandt simpelthen 2-0. På mål mig, og jeg var også man of the match. Fornuftigt, fornuftigt, fornuftigt. Så vi vandt. Bum, bum, bum. Måltiden går meget godt til ud til. Målet har sådan flere assist. Bum, bum, bum. Kedeligt. Lad os se sæsonen. Hvor ligger vi henne? I championship. Vi ligger på 12. pladsen. Ej, der er, lad os se, hvor mange point har vi. Mange point har vi. Vi har 13. Vi skal ned på 5 point for at komme under nedrykningen, og vi skal op på 25 for at komme op til oprykningen. Jo, jo. Men det var i hvert fald den her episode, så ja, vi ses næste gang.